Hvad kommer der til at ske? Ja, der kommer til at ske det, at lige om lidt, så går jeg ind og hilser på spillerne og på mine kommende kolleger. Og så går vi ud og træner. Og fra og med i eftermiddag, der kommer vi til at træne og forberede os målrettet på at få udnyttet de ressourcer, som vi har i truppen og i klubben. Jeg mener, at der er en så stor talentmasse og et så stort potentiale blandt alle os, der er her nu, at vi skal kunne forbedre os lidt. Jeg kommer til at forsøge at være klar og tydelig på, hvad det er, jeg gerne vil have, at vi skal. Hvad det er, hvordan vi gør det, hvorfor vi gør det, sådan der bliver klarhed. Og så har vi 3-4 træninger, inden vi skal spille. Den første kamp efter jeg er startet, der skal vi have 3 point, som vi skal have fremadrettet. Så vi skal have optimeret. Vi skal have optimeret vores præstationer, vi skal have optimeret vores evne til at få noget ud af hver enkelt træning, og vi skal slå kapital af gode træninger og gode præstationer i form af gode resultater. Er du manden, der kan få Silkeborg op i Superligaen? Ja, det er jeg sammen med dem, der kommer til at være her fremadrettet.